Nummer 1, den er rigtig, bortset fra de sidste mål, så Elsa Rand, og så bare Elsa med E, og den er rigtig, fordi at Thor styrer dativ, og derfor hedder det Game udenfor. Og den sidste, det er Yber, som også styrer dativ, og derfor hedder det Iron Elsa. Nummer 2, det er Mit styrer dativ, og derfor skal det hedde Høffer i Schwindelkraft. Og Durk styrer akkusativ, og derfor skal det hedde Bistart, hvilket Morten måske også lige at lave en lille fejl, også gennem det her start. Og 3, Bej styrer dativ, og så derfor så hedder de Sejnør, og den er helt korrekt. Nummer 4, Sejnør Schwester. Ikke Schwester, men Schwester. Og 4, den er forkert skrevet. Der er lidt flere småfejl i end de andre, så den vil jeg sige den forkert. Og den skal hedde Ind, det er akkusativ, og derfor hedder det Das Auto. Og Auf, det styrer akkusativ, og derfor hedder det Das Land. Land, det er ingenting. Og så er der diverse steder fra i hvert fald. Og Morten han havde lidt svært stemmerne, han havde sagt, at vi skulle springe over, men det ikke. Altså gerne. Ja, han gerne. Morten med det. Og der kan Junge Varnas med han blev ikke, han var. Fordi han er og det er altså inden for akkusativ, derfor er det das Wasser. Og i 6'eren siger vi Yber, Yber styrer akkusativ. Du er sædelsen, Lars Yber, som styrer akkusativ. Okay, den har vi stadig ikke fået rettet færdigt. Det siger du med det. Ja. Lige mod. Jeg kan lige se, hvad der står i 6'eren. Jo, det har vi jo. Vi har det. Okay. Det var lidt lige over i sådan der. Okay. Og det hedder In einer Woche styrer dativ. Og In styrer dativ igen efter de Nederlande, og så hedder det My Mund Nøgen Out. Og han har brugt forkert stavnet i form for de der ord, så gerne. Det er ikke lydformat, det hedder Gose. Nej, Gose, der var det billede, vi har solgt og mus. Mådeudsagn, tror jeg, det har han brugt forkert. Vi har sagt, at han måske burde have sagt solgt i stedet for. Og så dyr styrer dativ, derfor hedder det Fast.